Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om, når det der hyperaktive gen, det bare slår igennem, og det hele bare går hurtigt. Og det er en lidt svær ting at fortælle om, fordi jeg tror, der vi reagerer meget forskelligt, når vi bliver hyperaktive. Det der jo fysisk sker, det er, at et eller andet fortæller kroppen, at nu skal det gå stærkt. Adrenalinen begynder bare at pumpe, og hvis du bekæmper den, det kan du godt, men du kommer til at bruge bunker energi på dig. Du bliver virkelig, virkelig træt. Da min yngste søn skulle udredes på børnesyk, der beskrev de, hvordan han de første 5 minutter havde, nu kan jeg ikke vise det her, for jeg er ikke sådan stol, men han havde viklet sig selv fuldstændig ind i stolen med både arme og ben. Og han sad musestille, for han skulle i hvert fald vise de der damer, at han godt kunne sidde stille. Og han kunne slet ikke høre, hvad de sagde. Han kunne slet ikke svare. Og så glemte han det jo efter et par minutter, så kunne han jo ikke sidde der. Og der var intet i det rum, han ikke havde rørt ved, da den der halvanden times session var færdig. Og han var ikke med på kameraet ret meget af tiden, for han vimsede rundt, men han lavede en vildt høj score. Så det, de sagde til os, det var, at lad være med at lave den der. Sæt dig ned, kig på mig, du skal høre, hvad jeg siger. Så er du helt sikker på, at han ikke hører noget. Fordi så bruger han al sin energi på at sidde ned og kigge på dig. Al den der hyperaktivitet, den vil bare ud, hvis ikke han bekæmper den hele tiden. Det var før han fik Ritalin, vil jeg sige. Bare snak, han skal nok høre det. Han er i fuld sving, så hans opmærksomhed er også tændt, når kroppen får lov at blive brugt. Det var nyt for mig, og det vil jeg gerne dele med jer. Jeg selv har det sådan, jeg praler jo med, men jeg plejer at sige, at jeg har et H i ADHD'en. For jeg kan virkelig, virkelig godt gå hyperaktiv, når adrenalinen bare pumper. Og det er jo nogle gange noget, man kan styre, og nogle gange så kommer det bare. Det sted min familie mest mærker det, det er 2 timer inden vi skal have gæster. Så går der sådan lidt hyperged i mig, som de kalder det. Og så begynder jeg at rydde op på den mest sindssyge måde. Fordi så tager jeg den der ting, og den skal jo ned i vaskerummet. I vaskerummet finder jeg nogle andre ting, som jeg sætter, og jeg bliver faktisk færdig med det hele. Men jeg gør ikke en ting ad gangen, som min familie har meget brug for. Så altid når vi skulle have gæster faktisk, så kom der sådan en slags krisestemning, ikke krig, men krisestemning i hjemmet, fordi mor hun løb rundt og gjorde alting, og de andre følte sig, jeg har 2 store drenge, som gerne ville hjælpe egentlig, men, og en mand også, men som lige vil tænke, det kan jeg slet ikke være i, altså så er hun i køkkenet, og så er hun der, og jeg er i vejen, og det kan slet ikke være i. Så jeg har altid elsket det der hypergen, for jeg kan nå så meget. Men det stressede min familie helt vildt. Så nu har vi aftalt, at når der skal ryddes op, eller vi har nogle projekter i gang, så bruger jeg min hypergen til at overskue alt det, jeg godt kunne tænke mig at nå. Og det skriver jeg op på en seddel. Og så må mine familiemedlemmer byde ind med nogle ting, som jeg ikke må pille ved. Så de skal ikke tage sig af, at jeg går hypergen og laver 5 ting samtidig. Og de skal ikke blive stresset af det, og jeg skal ikke blande mig på deres domæner. Og nu er det helt hyggeligt at rydde op. Folk løber hen og sætter et kryds på listen og siger, hey, jeg er færdig med mit. Så det der hypergen, hvor man kan gå fuldstændig bananasplit, det kan godt bruges konstruktivt. Man er nødt til hele tiden at spejle det med dem, man er sammen med. En anden ting, hvor jeg tænker, det virkelig er godt for mig at være hyperaktiv, det er, at jeg er også hyper i agtagene. Og jeg er jo skolelærer, og jeg er støttepædagog, og når jeg kommer ind i en klasse, det tager mig jo som regel få sekunder at se, hvilke børn, der viser tegn på stress. Og det kan jo være den der lille bitte. Små bitte detaljer. Jeg ser det hele. Og da jeg var barn, blev jeg helt vildt stresset over det. Det var virkelig sådan, jeg tænkte, åh, kan jeg ikke bare høre efter, hvad læreren siger? Kunne alle ikke bare sidde helt stille og kigge lige ud? Mens jeg i øvrigt vippede og fik buler i hovedet, fordi jeg væltede det hele og sådan nogle ting. Som barn var det et handicap, men som voksen er det en stor styrke. At jeg kan komme ind i en klasse, som jeg ikke kender, og på få minutter kan sige, du ligner en, der trænger til en pause. Og barnet sidder sådan helt, får jeg ikke skæld ud? Må jeg få en pause? Jeg løb lige en tur. Fordi jeg kender alle de her tegn på, hvordan man ser ud, når man bekæmper sit H. Så det, jeg vil bruge de her 5 minutter til, er selvfølgelig at sige, det er ikke skadeligt at være hyperaktiv. Det kan være en stor ressource, eller det kan blive en stor ressource, hvis du lærer at arbejde med det. Lærer at bruge det. Fordi det, der jo også sker, det er, at hvis ikke du lærer at bruge det, så eksploderer din energi, og så løber du fuldstændig tør og kan ingenting. Og det sker også for mig, når jeg rydder fuldstændig op, og hvis der så pludselig ligger noget ruder, så kan jeg bare ikke mere. Nu har jeg brugt min energi.
Så lær at bruge det, og lad være med at bekæmpe det i jeres børn. Lær dem at bruge det. Sig, jeg kan se, du er hyper. Kondicyklen, Philip. Kondicyklen, fister. Giv mig lige 10 minutter dernede. Eller spæl lige en tur. Eller nu er det nu, du bygger en snemand, hvis det venter. Eller hvad det kan være. Hjælp dem til at få det ud, i stedet for at sige, sæt dig ned, ti stille. For det eksploderer bare indeni. Det vil jo ud. Og de bruger så meget energi på at holde det inde. Og jer, der lærer, lad også være med at bekæmpe det. I kan ikke alligevel. I kan ikke vinde den kamp. Børn, som sidder og bekæmper deres ADHD og sidder som stive robotter, de kan ikke indlære. Så lad dem ligge. Hey, tag bogen ned på gulvet. Ligger du ikke bedre dernede? Hjælp dem til at bruge deres krop. Giv dem en bold at sidde på, hvis de kan styre det. Eller noget. Men hjælp dem til at få energien ud, i stedet for at bekæmpe den. Fordi det er sådan, man får en balance ind i. Hej for mig.